Dig, Peter Jebsen, 26 år, 10-dobbelt Danmarksmester i frisbee her, og så har du i øvrigt verdensrekorden i at holde den længst kørende på fingeren her, nemlig 2 minutter og 28 sekunder, tror jeg det er. Det er rigtigt. Peter, kan du ikke fortælle mig, hvad hemmeligheden er med det her på fingeren? Fordi når vi andre prøver, så tipper den sådan tipper af. Den store hemmelighed, det er farten. Den skal have meget fart på. Og det gør jeg ved at kaste den op på den her måde. Men det tager meget lang tid at lære. I stedet for, så kan man tage den op på den her måde, ligesom næsten ligesom man kører bil. Så sætter den op her. Og så næste hemmelighed, det er, at man svinger fingernaglen samme vej rundt, drejer den samme vej rundt, så frisbeen drejer. Og at endnu det sidste trick, jeg har, det er, at jeg sætter kunstig negle på. Ja. Og det gør jeg altså for at øge friktionen, så kan den rulle længere tid på neglen. Okay. Men det er altså neglen og ikke huden, man kører på? Okay. Er du sådan en enlig fanatiker, fordi det var jo tilbage i 70'erne, vi alle sammen rendte rundt og smed med de her. Er du sådan et levn fra den tid, der stadig spiller eller eksisterer i? Jeg er sikkert et levn, men vi eksisterer stadigvæk. Ja. Altså, det startede, som du siger, i 78, og siden er den så begyndt at vokse. Der var et boom dengang, men så gik det så lidt ned igen. Mm. Men siden han så vokset, og nu er det gået hen og blevet lidt mere en sport. Ja. I starten var det en dille, ligesom rulleskøjter. Men sport, siger du, der er mange afarter. Kan du ikke lige forklare kort, hvad der er? Jo, for altså der findes jo længdekast. Hvor langt kan du kaste? Mm. Det gør man i medvind. Der er verdensrekorden 190 meter. Mm. Det er næsten 2 fodboldbaner på langs. Ja. Så kan man vende sig om i medvind, eller i modvind, og kaste den op mod vinden. Så kommer den tilbage ligesom en boomerang. Ja. Hvor langt kan den svæve i luften? Ja. Der er verdensrekorden 17 sekunder. Så er der freestylen, som du har været i gang. Så er der freestylen, ja. Den tager lidt længere tid at lære, men det er bare et spørgsmål om at tage sig tid til det. Ja. Så er der noget, der hedder frisbee golf. Ja. Man spiller efter samme regler som almindelig køllegolf. Mm. Man går ned i parken, og man kan skyde efter, kaste efter et træ, eller vi har sådan nogle specielt bygget kurve, vi kaster ned i. Så er der også holdsport inden for det. Ja. Der er forskellige holdsport, men der er en, som er meget fremme i øjeblikket, den hedder Ultimate. Ja, og Ultimate, den har vi faktisk været ude og kigge på. Ja. Så lad os prøve at se på en af de her sportsgrene inden for frisbeesporten, og vi får til med at vide, hvordan frisbeesporten egentlig blev født. Ja, det hele det startede i 30'erne i Connecticut i USA, hvor at man spiste pejetærter. Og så efterhånden så fandt man ud af, at sådan nogle kagebunde her, dem kan man jo i virkeligheden smide med. Dem kan man kaste langt væk. Så kan man kaste dem. Og sådan begyndte det. Ja, på den måde kom bagerfamilien Frisbee til at lægge navn og tærtebund til en helt ny leg. Men som bekendt kan man i Amerika lave alting meget bedre i plastik, så snart fandt en snu forretningsmand ud af at fabrikere frisbeen, som vi kender den i dag. Kambro fra henholdsvis Farm Frisbee Club og Wall City Berlin. De bulede kagebunde er blevet til idræt. Spillet her kaldes Ultimate. Der er 5 spillere på hvert hold. I hver ende af banen er der et målfelt. Og lykkes det at kaste frisbeen til en medspiller i målfeltet, som det sker her? Ja, så er der point. Ultimate, det startede i slutningen af 60'erne i USA. Og det blev startet som en kombination af alle de forskellige spil, som der fandtes i forvejen, hvor man tog de bedste dele fra alle spil. Og det kaldte vi så, det blev så den ultimative sport, og derfor hedder det Ultimate. Den ultimative sportsgren, det lyder næsten som om, man har ambition om, at det skal blive sportsgrenen. Det er klart, det så vi jo alle sammen gerne, som dyrker det, og som seriøst spiller Ultimate. Vi synes gerne, at det er sportsgrenen, fordi vi synes, den her indeholder alt det, som kræves af en atlet. Både at man skal kunne løbe, man skal kunne hoppe, man skal kunne orientere sig på en bane, og på den måde så kræver den alt. Og det er et holdspil, som gør, at man skal kunne gebære det sammen med andre mennesker. Modsat næsten alle andre sportsgrene, så spilles Ultimate uden dommere. Reglerne holdes ved selvjustits, og uenigheder diskuteres. Det gode ved spillet, det er helt klart sportsånden, som gør, at vi respekterer hinanden i alt på banen og uden for banen. Det gode ved spillet, det er også den meget store sociale kontakt, der er netop uden for banen. Berlinerne vandt 13-12. Ja, Peter Jebsen, det var jo noget mærkeligt noget, vi så, de sluttede af med her. Hvad var det for noget krigsdans i midten? Ja, det er noget forskelligt noget, man gør, som også der blev snakket lidt om spillet så. Og der gør man det efter en kamp. Der starter man med, at taberne de snakker lidt og siger tak for kampen, og
Vinderne siger også tak for kampen, men hvis der har været nogle uoverensstemmelser, så snakker man om det. Ja. Så er der sådan nogle af holdene, der laver sådan nogle sjove ting, som vi så der. Nu kalder I det jo ikke frisbee rugby, som det jo egentlig minder lidt om. Jeg ved godt, I ikke må slå til hinanden og sådan noget. Ultimate, det ultimative spil. Hvad får I egentlig til at tro på, at I skal blive anerkendt som en rigtig sport med ultimate, som I jo satser på? Ja, så grunden er jo, at der er så meget fysisk aktivitet, og også det, at det er godt som eventuelt som skolesport, fordi det kræver ikke særlig meget. Det kræver en frisbee, og så kræver det bare, at man går ud og morer sig og har det sjovt. Ja. Og man kan gøre det på alle niveauer. I vil jo meget gerne optages i Dansk Idrætsforbund. Har I noget begrundet håb om det? Altså, vi må se tiden an, ikke? Altså, vi har jo fået at vide, at vi skal vise, at vi er levedygtige. Ja. Nu har vi eksisteret i 12 år, men altså, vi prøver lidt længere. Hvordan går de andre skandinaviske lande? Jeg ved, at i Sverige, der er de kommet under deres nationale forbund, og i USA, der er det jo, nu har de ikke nationale forbund i USA, men der er det anerkendt alle steder som college-spil. Ja. Nu har du jo fået den til at snore en del. Kan du ikke lige her prøve at vise os et par hurtige tricks til, hvordan man, så man lige kan lære at komme i gang med det her? Jo, eventuelt bare de almindelige kast, eller? Ja. Altså de mest almindelige kast, der har vi et baghåndskast. Der holder man sådan her, man holder med en finger på kanten og tre fingre under, og så kaster man på denne her måde. Okay. Det er et baghåndskast. Så er det forhåndskast, det er lidt sværere. Der holder man med to fingre inde i frisbeen, sådan her. Ja. Så kaster man på den modsatte side af kroppen, sådan her. Ja. Det tredje kast, og det er de kast, der bliver brugt i ultimate, kan man sige. Ja. Det er et upside down, og det betyder altså på hovedet. Man kaster, vender frisbeen om, og den flyver hen over nogle spillere. Okay. Så der har man altså muligheden for at gå ud til den ene side, gå ud til den anden side og kaste hen over folk. Peter, nu har vi jo set, at du kan snore den. Den er jo til at kaste med os, så jeg synes, du skal demonstrere, at du kan kaste lidt også. Og kan du se ham, vores grimme fotograf derovre, der hedder Mads? Ja, ham der. Han er ikke kønner. Kan du prøve at ramme ham? Vi kan prøve at se, om vi kan gøre et forsøg. Så kan jeg jo få lov med. Tak for det. Tak for det. Ja, og Peter, jeg siger selvfølgelig tak til dig.